Jeg forsker i europæisk menneskerettighedsbeskyttelse, eller grundrettighedsbeskyttelse, som man også kalder det, og hvordan forholdet mellem EU-domstolen og menneskerettighedsdomstolen på det her område påvirker den samlede beskyttelsesstandard i Europa. Det, der motiverer mig mest ved min forskning, er emnets aktualitet og spændevidde. Det er et område, der er i konstant udvikling lige nu, og hvor der er meget konkrete problemer, der skal løses. Først og fremmest, fordi EU-domstolen lige nu har svært ved at forstå betydningen af, at den samarbejder med menneskerettighedsdomstolen. Det er vigtigt at forske i det her emne, fordi det berører mange. Det berører os alle, faktisk. Det er vigtigt for den borger, som mener, at hans familieliv er blevet krænket, eller for den asylansøger, der står og er i risiko for at blive udsat til nedværdigende eller umenneskelig behandling, at de to domstole opererer med den samme beskyttelsesstandard. Der er mange glæder ved forskningsarbejdet. Både den nørdede glæde ved at fordybe sig i teoretiske diskussioner på et meget højt niveau, men også glæden ved at erfare, at de resultater, man opnår, kan være med til at gøre en reel forskel. Fordi de påviser de problemer, der er i forholdet mellem Menneskerettighedsdomstolen og EU-domstolen lige nu, og giver et bud på, hvordan de her problemer kan løses. Jeg har et håb om, at min forskning kan gøre en forskel. At den kan bidrage med nye perspektiver til, hvordan man kan løse et meget reelt problem af stor praktisk betydning for menneskerettighedsbeskyttelsen i Europa.